kroppen og fødderne i samlet. Så kan man jo faktisk sige, at fødderne de faktisk er spejlbilledet af kroppen. Så på den måde kan du også gå ned og diagnostisere på fødderne, hvad der egentlig foregår i den øvre del af kroppen. For eksempel forfoden, den er meget med øvre ryg at gøre. Og hvis man, for eksempel har jeg lige haft en balletdanser, der har været utrolig meget op på tæerne i sin karriere som balletdanser. Og hun er simpelthen gået til så mange behandlere med dårlig lænd og har ondt langs benene og sådan noget. Og hun troede faktisk bare, det stammede op for den øverste, eller for lårbenet og så op i ballen, fordi hun havde været meget aktiv. Hun skænkede faktisk ikke tanken af, at fødderne var overspændte. Så da jeg begyndte at give hende zoneterapi og massere hendes fødder godt igennem og hendes læge, så er hun faktisk blevet helt smertefri øver eller længere op i kroppen. Og det er jo fordi, at fascia, altså vi har nogle muskelhinder, der omkranser musklerne, der hedder fascia. Fascia, det er fibrøst bindevæv, som ikke er særlig elastisk. Og for at de kan lave friktion mod musklen, eller være bevægelige mod musklen, så er der sådan et lille væskelag indeni. Men væskelaget, det forsvinder, hvis man ikke er særlig aktiv. Så hvis man er meget aktiv, og lige pludselig ikke er så aktiv, så forsvinder det der væskelag.